Vi skal komme hjem. Mange komme hjem. Jeg holder det smør. Du kan bare sætte fremme bag her. Hvad er det der egentlig, Finn? Det er sprit. Ganske lidt sprit. Og så er det sådan der. Der er ikke, hvad gætter det. Der er ikke, hvad gætter det. Jeg filmer ikke. Og så ikke to. Jeg er på den måde. Jeg kan ikke filme, jeg sidder det. Mange. Jeg er bare rigtig meget klogere end alle jer. Alle jer er ikke bare så ukloge. Jeg går bare herovre. Fuck af. Ja, men Jonas, vi er tættere på, så det er totalt uklogt. Jonas, prøv lige at se min. Nej, vi stiller os bare lige foran og Ja, foran. tillykke, Kim Christian. Den bliver ikke ramt. Tror jeg. Tak for lam. Fødselsdagsbarn. Mange. Haha, nu er min bare endnu bedre. Fuck af, Jonas. Mange. Jonas, der var du så lige før, der bliver du ramt. Nu bliver du ramt. Mange. Nu er der ild i dit tøj, Jonas. Seks med mange. Eller Jonas, ja, hvis der er en sprang, så var der ild i ham nu. Nej, den gør du lige. Den gør du lige nu, Daniel. Jeg siger til dig, du rundt. Nej. Eller en station. Tryk lige support og sæt den op i håndvæsken. Jeg tror ikke, den bliver ramt der. Det skal være helt ærligt. Ja, men så kommer der vand på. Det er bare vand. Daniel, ryk din gok. Det var klasse. Ej, Andreas. Ja, I skal ikke gå så tæt på. Hey, væk. Når det sker, så sker det. Er det fint nok nu? Nej. Prøv at høre, I har lige set lige før, hvordan det Når går. han tænder til det der, så går han hen og slår lyset. Jeg er lidt bange for, at der er væske. Han skulle løbe meget grundigt. Det sagde du ikke skulle vende dig over. Ja, jamen, han skulle løbe stadig meget grundigt. Den der. Ja, jeg løber på musikken. Nej, til klangen på. Finn, hvad sker der, når det lille allerede er i? Det er det ikke. Jo, det er. Den har en lille essens. Ja, det skal ikke blive over. Du er sikker på, at den ikke eksploderer lige så snart du smider? Så er det lige og... Vi filmer. Nej, jeg tager billeder. Så er der så ild. Action. Nu prøver vi en gang til, så håber jeg, det går med den her gang. Den var sejre i tirsdags. Den var meget sejre i tirsdags. Nej, det tror jeg ikke, det var. Så var det, fordi det var første gang. Det var uhyggeligt. Ja, altså hvordan tror du mig en stress, at jeg lige stod med ryggen, så det lige pludselig kom? Hvor var det klam? Der var der lidt mere trøjen på i anden omgang, var det ikke det? Det var smart.